her, kom frem efter! Over med dem! Først folk, siden matroser. Næste! Er nogen der? Se min vandcykel! Vi er gået forkert. Det må da være til luftvåben her, officer. Kom så afsted med dem! Jamen, jeg har glemt min faldskærm, officer. Er der mere, de vil spørge om? Nej. Er det til at tage mere end en tur? Afsted! Kom nu, Fritz! Vi har jo ikke hele dagen, vel? Kom så, soldat! Afsted! Hvordan kom du over? Jeg smuttede lige udenom. For at spare tid. Tid er jo penge, ikke? Kør! Jesper! Det der, det kan jeg altså ikke. Man kan, hvad man vil. De så, hvor fin Martinsen kunne, og nu er han da gravid. Skal man nu også høre for, at man er en pæn pige? De skal over, det er en ordre. Øjeblik, nu skal jeg vise, hvor lejende let der. Man sætter sig selv op på en piedestal. Griber fat med højre hånd. Derefter med venstre. Tager en dyb åndedrag, sådan der. Susanne Vestby! Susanne Vestby, lad os nu komme videre, tiden går! Senior! Ja! Jeg kan ikke svømme! Det er underligt noget at ligge der og prale af. Hjælp! Jeg kan ikke svømme!